Hej. Hej. Det er fordi, jeg godt lige, jeg tænkte, jeg ville vise jer noget. Oliver, prøv at gøre det der, som du er god til. Det der, som du altid viser til mig. Det er jeg god til. Det som du altid viser til mig, når vi er sammen. Når vi har det sjovt. Gør det der, du ved. Så det var... Så det var det.